Min kone, Tanja og jeg, vi overtog i Rønninge forsamlingshus den 1. i 8. Og det var med en vis portion forventning i rygsækken, at vi overtog det. Vi var spændt på, hvordan folk ville tage imod det her forsamlingshus, på den måde, vi ville gøre tingene på. Men alle forventninger er simpelthen blevet indfriet. Folk har været fantastiske til at tage imod os. Alt, hvad vi har rørt ved, er simpelthen blevet til en succes herovre. Det har været knaldhårdt arbejde, og det har haft sin pris at gå i gang med det her. Og prisen har været, at det har simpelthen kostet Tanja og jeg vores ægteskab. Vi rendte ind i en krise på den måde, at det hele det gik op i arbejde, og det hele det gik op i at få det her til at virke. Og det gjorde simpelthen, at det kunne ikke holde mellem os. Så forsamlingshuset har vi sagt, at det har jeg kørt videre med, og det gør jeg indtil første, hvor jeg har en af mine, sådan en der hedder Maja, som jeg har måttet ansætte, hvor hun tager over først i første og kører videre. Så fremtiden for Rønninge forsamlingshus og for mig er, at jeg afslutter det og skal til at koncentrere mig om at finde et liv igen.